så kom vi hjem fra diskodans, ikke? Ja. Og hvad sang I til diskodans? Vi sang julesang, ikke? Og klokken er snart 18, vi skal snart aftensmad. Og så fik jeg sagt, Abby, Abby. Sætter du det til diskodans? Nej, men det sagde jeg. Nå, men nu skal I se, vi har fået fanpost, og det åbner vi nu, og det er fra en, der hedder Emilie Petersen. Emilie Petersen, ikke? Så vi må se, hvad Emilie Petersen har sendt til jer. Hvor er I søde at tænke på at sende fanpost til Amalie og Sofia. Så må vi se, hvad der er i. Hold da op. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg prøver at se en masse ting. Ej! Hold da op. Hvad har Emilie sendt? Ej, hvor sødt. Hun har sendt penge til jer. Og hun har en hoppebold. Og hun har sendt ind af sine små dukker. Hvor er det sødt af Emilie Petersen. Hvor er det sødt, Emilie. Og en til penge. Og en til hver. Kan I sige tak, Emilie? Tak, Emilie. Det var altså sødt af Emilie. Og en lille hund og en kælder. Det var sødt af Emilie. Okay. Og en spændende til jer hver. Ej, hvor er de søde. Men jeg var også en lyserød. Ja. Og? Vi kan skiftes til Emilie. Vi kan skiftes til Emilie. For jeg tror, der er tre spænder, så jeg må lige dele dem, ikke? Og så er der en hund til Sofia. Måske ved hun, I elsker hunden. Jeg ved, jeg elsker katte. Og en kat? Det kan være, at Emilie Petersen ved, I elsker hunden og katte. Nå. Og en lille dukke til Sofia. Ej, er det? Ja. Ej, hvor sødt. Ej, hvor sjovt med fangaver. Og en lille dukke til Malle. Ej, det var altså sødt. Jeg hæpper på fodbold. Kan I sige tusind tak, Emilie? Tusind tak, Emilie. Kig lige på mig, mens jeg siger tak til Emilie. Tak, Emilie. Kan vi godt også have den her video, der handler om, at vi leger med dem? Ja, så kan Emilie Petersen se, I leger med det fine ting, hun har givet jer. Tusind tak, Emilie Petersen. Så sødt er dig. Det er virkelig sødt. Tak, tak. Ja, du kom så. Jeg hæpper på sløjfe. Jeg vil have den her. Vi sejler på en sløjfe. Nej, den her. Hello Kitty. Vi sejler på en sløjfe. Sejler på en sløjfe. Du kan se. Åh, må jeg komme med? Ja. Sejler. Hey, jeg skal med. Hey, jeg er en dronning. Du skal ned. Ah. Det. Lille frækkert. Au. Du skal ikke dele min kat. Det er bare sødt. Du ligner en prinsesse Sofia. Ja, det gør jeg. Jeg er prinsesse Sofia. Ja. Stop, du kan også. Jeg er bare ikke på dig, hvis jeg er prinsesse Sofia. Det er det. Det siger vi i hvert fald. Det er nogle søde små dukker. Hvad er det, de hedder? Det ved jeg ikke. Shopkins? Nej, det er nogle Shopkins, det er nogle ting, som der har mund og øjnene. Nå, men det var bare Sofia, der sagde, det hed sådan. De er meget, meget søde. De er sådan lidt gummiagtige, ikke? Ja. Ja. Tænk, I også har fået penge. Hvor er det sødt. 2 kroner hver. Hvor var det sødt. Hvad skal I bruge jeres penge til? Jeg kan. Var det var altså sødt af Emilie, var. Yeah. Tænk, I har sådan nogle søde fans. Jeg sejler på et båd. Tak til de bedste fans i verden, ikke? Malle og Fia. I de allerbedste fans. Ja, det er. Og vi er meget taknemmelige. Det er sjovt at få fangaver. Jeg tager hende til båd. Åh, oh, der er søvn. Yahoo. Kom så. Og det her er en dronningkat. Kan du se, der er en blå kone på? Ja. Og det der er kongen. Det kan være, Emilie, hvis du godt kan lide katte. Det der er kongen. Jeg vil lide, det der skal være kongen. Det her er mit bakke. Hvis du ser, det ligner en bakke.
Jeg synes ikke, det ligner en bakke. Jeg synes, det mere ligner en cola med sukker. Nå jo, det ligner det faktisk også. Måske er det det. Hej, jeg har også bakke. Jeg har også bakke. Den cola med sukker, din tos. Undskyld. Du behøver da ikke at sige undskyld, fordi du siger noget på kikkerne. Ja, hvad er grimt? Har I mere i jeres cola zero? Nej, hvad hedder det? Pepsi Max? Hej, Sofia. Du kan da ikke drikke med tre sukker. Ja, det kan jeg. I er nogle fjollede piger. Du har den her Pepsi, Pussy, Booty Max. Jeg har også et pakke for far. Til tal ordentligt. Nej. Okay, og her er min ø. Det her er vores ø. Og så kom den der lille bold, der lå i vandet. Badebolden. Badebolden. Badebolden er med i lejen. Og der kom en lille flyvende engel. Åh ja, det er en engel. Hun er smuk. Eller en fe. Og badebolden røg herover. Nu kommer badebolden hen i vandet igen. Jeg kan ikke blive vand. Jeg er på vores ø. Fe faldet i vandet. Bla, bla. Nej, nu kommer far. Far, hvor er han i brusen? Hold da op. Hvad er du hurtigt, Thomas? Ja, ja. Vi er stadigvæk i gang med at lave video. Ja, men jeg skal da love for, at du er hurtigt. Du kan tro, de har fået så mange fine gaver af en pige, som hedder Emilie Petersen. Emilie. Lad os hente badebånden igen. Tak til Emilie. Tak, Emilie. De har sagt tak. Og med jer, så vi har de har de bedste fans. Vi har fået badebånden op igen. Du må altså ikke spørge den ud. Det var ikke med vilje. Okay, det her kender jeg godt. Hvad er det for nogen? Ja, I har der nogen der med. De har også fået 2 kroner hver. Nå, det var sødt. De fik penge hver og spænder, og en lille flot pige. Og, ja, og små dukker, ikke? Det var så sødt. Det her er godt æg, og ingen med kampons. Du kan ikke ramme mig. Det var sødt. Hvad er det? Emilie Petersen, ja. Hun er ikke nogen trusav. Du kan lege med den, mens jeg ligger lidt og sover. Det her er rigtig insekt til mig. Der er lige lidt præner og panodele til hovedpinden og forkølelsen her. Skal vi have spaghetti og kødsovs? Det var meningen. Ej, hvor lækkert. Spaghetti med kødsovs, skal vi have det? Det elsker jeg. Ej, det er spaghetti. Det skal da lige koges. Ja, vi kan ikke være en, der er koldt. Ej, det tror jeg ikke, vi kan lide. Ja, det kan jeg også. Ja. Kan I lide det? Jeg kan godt lide det. Jeg så faktisk bare ikke det. Jeg vil også med. Aha. Vil du tage den sammen? Jeg skulle bare slikke den til dig. Ej, det knaser. Det er spaghetti. Kan I smage det? Smager bedre, når det er kogt. En lille stik. Og ved I hvad, vores bil er færdig på værkstedet. Den kan vi hente i morgen. Var det ikke godt? Jo. Behøver... Amalie og Sofie, så behøver vi ikke låne farmors bil mere. Vores bil er blevet lavet på værkstedet. Mor er så glad for at høre det. Og mor sagde det. Så kan vi hente vores bil i morgen, Malle. Men vi leger det her lille stik. Au! Den har en lille stik. Det er der æble. Spaghetti, der er hårdt. Jeg er meget lille med. Det er det. Så... Ja, det var heldigt. Det var så heldigt, og dejlig bil blev færdig, ikke? Men det var sødt af din mor og far, vi måtte låne deres bil. Ja, det var indtil længe, så Amalie og Sofia kunne komme til discodans i Roskilde. Discodans, ikke? Okay. Og på, til dramaskole på lørdag, men der har vi jo heldigvis fået vores eget bil igen, ikke? Og ved I, hvem der kommer i weekenden og besøger? Stine. Storsøster Stine. Det håber vi, ikke også? Ikke flere, tror jeg, end Stine. Jeg ved ikke, om der kommer flere mors børn. Det må vi lige se, om de skriver til mor. Så skal de være velkomne. Jeg kommer i en chihuahua. Dig, du er altså en chihuahua, du er en kat. Siger den det? Det er en chihuahua. Jeg ønsker at være en chihuahua. Jeg gider ikke at være en dum kat.
Du. Jeg vil ikke være en kat. Jeg sover lidt i sengen. Du kan lege med din stjokker. Spis du det? Okay, jeg elsker. Nå, kan jeg sige hej hej, og så sig lige tak til Emilie. Hej, tak Emilie. Og vink til Emilie. Vink lige til Emilie med. Hej hej Emilie.